starter lige en Minecraft Let's Play her. Uden Anton desværre. Fordi vi spiller bare Ticket og nogle andre spiller sammen. Men det her bliver bare lige en hyggelig Let's Play. Det kan være, at han kommer ind. Jeg kan bare lave den til en online server, den her jo. Så, men ja, lad os kalde den Blue Gaming. Og så kalder vi den hejsa din fede go. Ja, sådan der. Så tager vi bonus chest på, og ja, det må være fint. Sådan der. Øj. Yes. Ja. Perfekt. Det er faktisk ikke et dårligt sted, det her, synes jeg. Nå, men lad os lige... det er altid noget, vi starter med så mange stentools. Det plejer man ikke at gøre, synes jeg. Sådan. Så. Og godt der får, så kan jeg nemlig sove natten over. Men jeg synes ikke, lyden er så høj, så den vil jeg lige... det var ikke det, jeg skulle ret på. Det er der. Lad os lige sætte den op til 35, det må være fint. Sådan. Eller var det lige lidt højt? Det er nok fint nok. Lad os bare smutte over og hugge noget træ. Det kan vi lige så godt, nu når vi er i gang. Det er et fedt sted, det der. Nå. Yes. Så får vi lige noget på noget af alt det her træ her. Der er også en kylling. Det er da meget fedt. Og er der også gris derhen. Det skal lige huske. Så jeg ikke glemmer det, for det skal vi bruge. Eller, ja. Og det der sugarcane herinde. Og der er sten dernede. Eller, ja. Vi skal have stenen dernede. Så hvis vi lige laver... vi hopper bare ned her. Sådan der, der er skærm. Der vil jeg ikke lige begive mig ned lige nu. Jeg skal lige have det her først. Sådan. Og så skal jeg lige have lidt sten med. Og så skal vi lige slagte de der høns og sådan noget grise får. Sådan. Så skal vi lige lave det her wood om her. Luk den der med. Upsi. Skal lige lave et sværd. Upsi. Skal også lige lave en ovn. Det skal vi nemlig bruge. Så lige lave det her om. Og så bruger vi lige noget af det som brænde. Så skal vi smelte det her, mens vi slagter alt det andet. Fik jeg lavet svært, der var det. Sådan, der er kylling. Der er lidt mere jern. Og nu spiller jeg på min skærm. Sådan der. Lad os smutte herop. Sådan. Der. Sådan. Så fik jeg lige hakket den kylling. Der er nogle flere kyllinger herovre. Det kan vi så godt bare tage. Sådan. Slagter dem. Der er lidt XP. Sådan. Skal lige hurtigt over. Lad os lige tage lidt flere kyllinger med nu, når vi er på vej her. Upsi. Så. Jeg stiger afsted. Nu glemte jeg min timer. Lige 2 sekunder.
Det er meget hurtigt lige det her. Upsi, bupsi, bupsi. Jeg skal lige hurtigt der. Så sætter vi lige til der. Så. Sådan. Så er vi igen. Så er jeg her igen. Undskyld. Så får jeg lige hakket det der lort herinde. Mange tak. Shit, hvad skete der? Og kyllingen her eller hvad? Nå. Lad os lige nok de her får. Mange. Sådan, det var nok. Var der flere grise der? Vi kan lige nå den gris med her. Nå, så kan jeg ikke løbe med. Jeg skal lige nå op en kylling, det skal jeg lige nå. Sådan der. Får den lige igen nu, så. Bare lige så vi kan løbe det hen. Så, så. Meget kød. Okay, vi har lidt kød nu. Det var så ikke det hul, eller hvad? Nå, det var dernede. Så lad os lige sætte det her kød over her. Så skal vi lige slagte den her kylling. Og de her kyllinger, så er der flere. Nå, det var det så ikke. Dupsi. Sådan der. Lidt. Sådan der. Så laver vi en pickaxe og et sværd. Det må være fint nu. Sådan. Jeg skulle lige smide det andet ud her. Øksen. Vi tager lige den nye økse, så kan vi lige få den med. Små lige resten væk. Og så laver vi lige en gang sådan 2 senge her. Sådan. Kom så. Det må være fint mad indtil videre. Ja, eller fint med mad. Og nu kan jeg ikke se noget, når jeg lige hugger. Ved du hvad, vi gør lige noget andet. Der var en grotte herhen, så jeg skal bare smutte derhen. Så vi lige kan finde lidt ting. Lidt ressourcer. Lige herhen skulle jeg mene, der var en grotte. Ja, lige der. Som vi lige kan smutte noget i. Og der var der var en creeper og noget kul. Jeg sætter lige en fakkel hernede, sådan der. Så der ikke kommer lort i hovedet på mig. Så skal vi lige lave nogle flere fakler. Så. Der er lige nok til en stack fakler her. Bang. Sådan. Vi kan lige bruge de første 2 her. Upsi. Så, så kan vi komme længere ned. Jeg skal lige komme videre ind her. Okay, der var så ikke noget. Så kan vi lige vende os om, og så lige komme i gang med. Lige for det der kun med. Fuck. Og så komme længere ned hernede. Der var noget jern og en zombie spawner. Der var lidt lag. Vi kan godt tage den der name tag med. String, det går lige meget. Og så bare lad os tage den der med. Så skal vi få noget XP jo. Og jeg vil også lige have det der kul her. Selvom der kun er 2 stykker. Eller 3 stykker, eller hvor mange der er.
Så. Så tager vi det her jern med. Det skal vi nemlig bruge til tools. Så. Her er lort. Jeg lyser bare lige lidt op. Sådan der. Så vi lige kan tage tingene i fred og ro. Jeg kan godt høre lort. Jeg venter lige med at gå derover. Jeg tror der er et eller andet, en zombie spawner eller sådan noget, skelet spawner igen. Og det gider jeg ikke lige til at lege med lige nu, før jeg har fået nogle flere ting. Sådan. Så når jeg lige er samlet derop, så kan vi godt lige smutte over og kigge en gang. Så. Der er også lige lidt kul her. Sådan. Så hvis vi lige smutter op her, så går der er noget af det. Hvad er der sket her? Siden der ligger sten ud. Nå, det var der creeperen sprang. Sådan. Lidt mere kul. Det er altid godt med en del kul. Det skal man bruge til at smelte ting. Eller det ved jeg jo nok godt. Regner jeg med. Sådan. Der ligger et stykke XP. Hvorfor gør det det? Der er et eller andet monster, der har været død, tror jeg. Eller der er blevet dræbt af et eller andet, og jeg tror ikke det er mig, der har gjort det. Så det må vi jo ned og finde ud af. Hvad der er sket hernede. Der er en zombie i hvert fald. Hvad så? Hvad så? Og du droppede en potato. Et godt sted her. Der er ingen til zombie dernede. Tino stille. Gider ikke at høre på dig. Hvor meget jern har jeg? 27, så kan vi godt lige lave lidt armor her. Så hvis vi laver et workbench her. Så lige få lavet sådan 2 ovne. Sådan. Så lige få smækket dem op. Med lidt kul i hver. Sådan der. Får du noget jern, og du får noget jern. Sådan. Så henter vi lige resten. Var der ikke noget mere jern herovre, eller sådan noget? Der var noget XP, noget kul, noget mere grotte. Hvad er der mere? En enderman eller sådan noget. Der er noget mere jern. Sådan. Er der mere lort? Noget lapis. En flagmus. Vi går lige ned og henter det lapis. Og der var også noget jern, så det er meget fint. Lad os lige nå op der lapis, det giver også dejlig XP. Ups. Jeg skulle lige af. Igen, den fakkel der. Sådan. Okay, der var ikke mere. Andet end lort. Guld. Sådan. Mere godt hernede. Gud. Okay, jeg skal lige have hugget det her. Og så skal vi lige op, og så skal jeg lige hente rustning der. Inden jeg går for langt væk. Den vej. Ikke? Jo. Så op her.
til højre og op herhen. Eller ned så. Og så op her. Der er noget jern, og med noget mere jern. Jeg tænker, at jeg ikke så det. Sådan. Og der var det. Sådan der. Der er lidt jern til at lave lidt rustning ud af her. Og så har vi næsten det hele. Vi mangler bare lige 2 stykker. Der og der. Sådan. Så har vi fuldt rustning. Jeg skal lige smække noget af alt det her. Lige få lidt orden på min inventory her. Lidt mad, det kan lige lægge sådan af. Lidt jord, det kan bare komme dernede. Chicken, 2 senge. Indtag. Det var perfekt. Det var lige hvad vi skulle bruge til en pickaxe. Upsi. Så skulle den ned og ligge her. Og så lad os lige få slagtet den her. Andet med dig. Dit møgdyr. Bare ned. Læg dernede. Der ligger du meget godt. Sådan. Ej, det er lort der. Hvad droppede den? Så. Noget mere guld. Jeg skal ikke kigge på dem der. Det kan jeg godt love dig for. Dumme endermans. Så. Øj, der er meget guld her, synes jeg. Hvad var der? 6 stykker eller sådan noget? Hvis der ikke var mere. Lad os lige nå noget af det her redstone også. Det er også altid lidt godt at have. Og så kan jeg høre alt muligt over her. Hvad lager vi nede på? Nede på træet her. Til de stille endermænd. Jeg gider ikke lige høre på dig. Det var ikke mig, endermand. Du skal ikke gå efter mig. Ikke godt. Jeg kigger ikke på dig, det ved du godt. Ja, det er godt. Vi er gode venner. Vi er rigtig gode venner. Vi har ikke gjort hinanden noget. Nej. Det var creeperen, der gjorde det hele. Shit, man. Og så kan jeg til at glode på det. Upsi. Sådan er det, når man er oppe og leger med mig. Så dør man altså hurtigt. Selvom det var creeperen, der gjorde halvdelen af arbejdet for mig. Den sprang bare lige i luften foran ægget på den. Sådan, så har vi der en stack redstone. Ui. Der er ikke noget derovre, det gider jeg ikke til at hente. Jeg tror faktisk lige, jeg kom til at pifte lidt der. Hvad laber vi? 14 eller hvad? Ja, vi går lige ned i lag. Så. Okay. Der er bare noget meget jord, synes jeg. Kan vi komme videre eller hvad? Ej, hvor er der meget jord. Mange tak. Det var meget dejligt lige at kunne slippe det jord lidt. Og jeg vil godt have nogle diamanter i den her episode. Det kan være rimelig awesome. Lige at få lidt diamant. Kom så, kan vi få noget diamant? Nå. Du. Lidt diamant, jeg vil godt have diamant inden den her pickaxe går i stykker. Så jeg kan få en ny, bare en diamant pickaxe, det ville være fedt. Ja, jeg tager kun lige det her for at få XP'en. Det er redstone her. Nu gider jeg ikke at tage mere. Kom så. Der er noget kul. Er der så ikke noget? Jeg kan høre noget vand. Så det vil sige, der er en grotte. Jo, der. Upsi.
for smadret. Mange tak. Så vil jeg godt op herfra. Så jeg ikke drukner. Lort. No. Det var ikke meningen det der. Kom så. Op for bakker. Ja. Er der noget her? Nej, den fører bare længere op. Den her, det er ikke det, jeg vil. Så lad os lige komme ned til lag. Jeg ved godt, det er lidt farligt at mine nedad. Nå, sådan der. Så lad os mine den her vej. Lad os lige spise et stykke. Ja, og episoden den ender her, men se med i episode 2. Yes. Hej hej.